Der er stadigvæk store problemer med at få kvinder valgt ind i toppositioner. Men et af de steder, hvor jeg synes, det er lykkedes, for eksempel for IOC, det er jo, at man har lavet kvoter i forhold til den aktive deltagelse ved olympiske lege. Og der har man jo haft kæmpe succes. I dag ved legene i 2020 har man jo ambition om, at der skal være lige mange mænd og kvinder, der deltager i legene. Ved de olympiske lege i Tokyo, der har man jo haft en ambition, at der skal være lige mange mænd og kvinder. Og et af de strategier, man har anvendt, det er blandt andet at lave mixgruppe. Og det synes jeg er en fantastisk interessant, fordi jeg tror, det er med til at modernisere de olympiske lege og gøre den mere attraktiv, blandt andet for unge supporter. Jeg er selvfølgelig stolt af, at jeg har kunne holde mig selv på banen i så mange år i en kamp om ligestilling, hvor jeg har gjort det på forskellige vis, både i min aktive karriere, men også i forbindelse med ledelse af idrætten. Og så er jeg vældig stolt over, at jeg har igennem mit professionelle arbejde har været med til at kunne formidle historier og fortællinger om det. Og selvom det andet bliver glemt, så bliver det, der står i lærebøgerne, ikke.